Lene, hvor er vi henne nu? Vi er ved Hammersøen på Hammeren. Yes. Og det er så her, I holder Hammer Trail. Hvorfor har I valgt det her sted? Det er jo fantastisk område, og der er en shelter, og der er bålplads, og der er mulighed for at sove i hytterne herhenne. Så det er det perfekte område til at holde base på. Hvornår begyndte I at få tanken omkring en trail camp herovre? Den fik vi efteråret, en sen aften. Under en flaske rødvin. Og hvad tænkte I på? Sådan, hvorfor synes I, det ville være en god idé? Jamen, vi skulle prøve noget nyt, og tænkte, vi skal bare afprøve det. Se, om der var basis for at have sådan en trail camp i det hele taget. Vi vidste faktisk ikke, om det var noget, folk var interesseret i, eller hvad. Og hvordan hænger trail campen sammen med Hammer Trail-konkurrencen? Jamen, det var mange, der skriver jo en mail til os, hvordan er terrænet, hvordan er det at løbe, er det hårdt, hvordan udledes af, når har de en chance for at komme over og prøve at løbe ude, før de så tilmelder sig på den lange eller kort distance, eller hvad de vil løbe. Så er det en smagsprøve af, hvad vi har at byde på. Og hvad, når I laver sådan noget her, når I laver Hammer Trail, så har du sagt om, at det ligesom skal være lidt anderledes end at løbe et sådan mere traditionelt asfaltkonkurrence. Hvad er det for nogle ting, I lægger vægt på, når I laver løb? Men det er naturen, at vi viser folk en anden natur, end hvad de er vant til, og vi viser nogle steder, hvor de ikke går normalt. Det er lidt uden for de normale stier, så det er simpelthen bare naturen i det hele taget, og de forskellige skifter i naturen. Så det er simpelthen det, vi elsker at vise frem. Yes.